Godmorgen venner, og velkommen tilbage til min kanal. Den her morgen, den er mandag, og jeg har arbejdet her i december måned på et projekt over på arbejdet, fordi at mit arbejde, de skal rykke plads, så det skal være et andet sted, så derfor er næste klip for jer at se, hvad vi gør ved det, hvad ved mit værksted. Jeg ved ikke lige, om I synes, det er spændende, men jeg synes i hvert fald, det er spændende at filme det til jer. Så ja, men det er mandag, jeg har vaskedag, så ja. Jeg tænker lige, at jeg filmer lidt på dagen, så må vi se, hvordan det bliver sat sammen. Jeg tænker, at I får lov til at se det, jeg er ved at lave på arbejdet lige efter det her. Og så bagefter, så tænker jeg, at I kan se resten. Jeg vender lige om. Jeg starter lige igen. Jeg tænker, at jeg filmer den her dag, og til slut i videoen vil I komme til at se, hvad det er, jeg arbejder på med arbejdet. Så ja, velkommen til videoen. Hey venner, så står jeg ude på badeværelset igen. Jeg har været oppe og sove siden sidst, I hørte fra mig. Og så næsten lige stå op her ved en 12-tiden, få noget at spise. Og så er der julefrokost senere, så ja. Yeah. Her var lige en opdatering. Du var lige sammen, så du havde gjort, at du var faldet ned for hende. Ja, kan du stå? Ja. Ja, vi har en pæst lille lort af hende, der bliver jeg tænker, det bliver godt. 6 om morgenen. Okay, kom. Ja. Ja, det kan jeg tage ud. Ja. Ja, men kom, den er kom. Skyld. Hej. Så tænker jeg, at jeg opdaterer lige så snart, at det er blevet lidt mere grønt. Så er vi nået så langt, og er godt i gang. Jeg tror lige, der er den her lige, så vi skal. Mere nu. Bare prøv at tage på forskellige vinkler, ind der og så den anden vej. Jeg filmer dig nu. Vi får radiatoren væk. Nej, den får vi nok ikke væk. Så fryser Jesper, det går ikke. Hej venner, og velkommen til min kanal. Jeg startede bloggen i går, hvor det var mandag. Jeg sætter lige dem her i, og så tænker jeg, at det bliver en snakkevideo, hvordan jeg lige synes, det går, og hvad der skal ske i december måned. Jeg ved godt, mange siger, at december måned lige er gået, men vi er ikke inde i januar, så jeg synes stadig ikke, det er december. Min video bliver ikke sådan, hvad skal man sige, særlig spændende indhold. Jeg prøver, her i december måned har jeg filmet lidt, så der i hvert fald kommer lidt spænding. Håber jeg, I synes. Det var juleaften, skulle jeg lige finde ordene. Finde juleaften, der fik jeg ikke alle gaver. Jeg har lige nogen, der ikke har givet mig deres gaver, eksempelvis min kæreste. Så jeg regner med her i januar, skulle der meget gerne komme en video igen. En par to med julegaver. Fordi at jeg fik en julegave, jeg ikke lige har vist jer. Og min kæreste skæver er ikke kommet endnu. Så ja. Så jeg ved ikke lige, om I vil følge med i det. Men hvis I vil vide sådan lidt, hvordan det foregår og sådan noget, må I meget gerne så skrive det ind på min Instagram, hvis der er noget. Eller noget i kommentarfeltet, hvis der er noget, I kunne tænke jer at se. Min nummer to julekalender, eller julegaver. Fordi jeg ved ikke, om I synes, det er spændende, eller om det er bare mig, der synes, det er spændende at lave til jer. Så det må I meget gerne, hvis I kan. Enten skrive noget i kommentaren feltet, eller skrive det til mig på min Instagram. Hvor jeg også nogle gange laver videoer op om, hvad jeg skal lave.
Ligesom i dag, der spurgte jeg inde på min Instagram, hvad skal man lave? Og der stiller jeg mange, mange, mange spørgsmål inden på en dag, så jeg er ikke sådan særlig god til det her for tiden. Jeg vil gerne være bedre til at være inde på min Instagram, men også som jeg har sagt i min video, jeg har haft lidt ondt i mit hoved og været lidt stresset, hvor jeg også lige har sådan skulle tage vare på det, for jeg ikke blev sygere. Mere syg med det, med mit stress, så ja. Og her i december gik jeg og var et projekt inde på arbejdet, hen på arbejde med. Så jeg glæder mig til at høre jeres mening, om jeg skulle fortsætte med det på den måde, eller hvordan. I må meget gerne skrive til mig, hvis der er noget relevant. Men ikke så nogen lort, ikke nogen lorte beskeder. Jeg svarer højst ikke på noget, der ikke er relevant eller særlig pænt sagt. Noget, jeg kan stå inden for, hvis I kan følge mig i den dur. Så fik jeg i hvert fald lige sat mit hår på. Jeg ved ikke lige, hvor pænt det blev. Men det gav mig i hvert fald mit ansigt tilbage. Så ja. Jeg tænker lige om lidt at gå ind på mit værelse til en kop kaffe. Og der er også sket noget nyt inden. Jeg har rykket lidt rundt igen. Og synes faktisk, det blev meget godt. Og hvis I også gerne vil se, hvordan det bliver, når jeg ruller ud mit tøj og får det lavet lidt mere anderledes, så skriv gerne ned til mig i beskrivelsen eller på min Instagram. Så ja. Og nu tænker jeg lige, at jeg vil bruge den dagcreme, jeg fik i julegave. Så jeg tænker lige, at jeg starter med at rense huden. Så skal jeg have pillet min kontaktlinser ud. Der er min parfume. Fordi at de trænger nok til at blive renset, og så skal jeg lige have mine briller på. Jeg vender lige tilbage, når det er gjort. Jeg gider ikke lige til at pille min kontaktlinser ud, for så har jeg sådan svært ved at se resten af dagen. At øl være, hvad skal man sige, rigtig nederen og øv. Så dem venter jeg lige med at smide til, jeg går i seng og bruger min natcreme, jeg også lige har fået. Men inden jeg bruger den nye natcreme, der skal jeg lige i gang med den gamle. Der skal jeg lige være færdig med den gamle først og fremmest. Så ja. Jeg ved godt, det ikke er så spændende indhold her for turen, men et. Jeg har ikke lige så nogen idéer til, hvad jeg synes, der kan være relevant. 2. Det kan også være kedeligt at se det samme og det samme. Men jeg gør, hvad jeg kan, og ellers så må I meget gerne skrive til mig på min Instagram her. For nylig, der skrev jeg nogle YouTube-idéer for et par dage siden, og der skrev mange til mig. Eksempelvis køre næge, hvad jeg spiser på en dag, og sådan lidt af hvert. Så jeg er i hvert fald velkommen til at holde øje inden. Fordi så kan jeg godt lave nogle gange, og nogle gange sender jeg også sådan, du gør, hvad jeg kan derinde. Så ja. Og så skal jeg lige kigge på noget i aften. Jeg ved ikke lige, om det er noget, der bliver gjort færdigt i aften, men det må jeg, kan jeg fortælle mere om, når vi når dertil. Når jeg lige har fundet ud af, om jeg skal gøre det eller ikke gøre det. Så ja. Så fik jeg lavet min kaffe. Og jeg er i tvivl, om jeg fik det sagt i den tidligere video. Men det tror jeg, jeg gjorde. Min kæreste kommer herned den 20. til 22. Og der har jeg tænkt mig, at mig og ham skal fejre et lille juleaften. Og så har jeg en ekstra, vi har været sammen i 2 måneder, så der tænker jeg lidt at give ham en gave. Så lige nu er jeg ved at undersøge, hvad han kunne tænke sig af gaven. Så ja, nu ved han selvfølgelig også godt, hvad han får, men hvis jeg kender ham ret, så plejer han at sige, at det skal jeg ikke bekymre mig om, og det skulle jeg ikke gøre, selvom jeg så synes jeg. Men jeg vil gøre rigtig meget for min kæreste og gøre mig glad, så ja. Her var bare lige en hurtig opdatering. Spændende at finde ud af med min ADHD-medicin, hvordan man får den.
nej, det er fordi, jeg har Malene. Personal, der ikke har styr på en fucking skid. Ja, det er jeg på. Så det er derfor, den ikke væver selvfølgelig. Kan jeg komme der? Nej. Dem, der ikke har styr på en skid, og de skal kalde sig selv personale. Ja. Heller ingen lønnesedler, eller giver du gå over og kigge senere? Ja. Det. Altså, vi har været så mange i alarmhuset nu her til eftermiddag, så jeg tænker, der er nogen, der har kigget derude. Tror jeg. Det tror jeg ikke. Der var også kommet ny post over, men der var ikke noget til dig. Nej. Så er der kæreste med min ADHD medicin. Nu venter vi på en sundhedsfaglig personal. Ringer tilbage. Vi fik lige fat i en anden en, så. Mig og min ADHD medicin. 10-4. Det bliver spændende at se, hvad der sker. Hvornår de vil ringe tilbage, og hvad der skal ske. Men så er der lige en opdatering. Det er, at min klokken er det højde medicin, må jeg få klokken 18. Og skal jeg sidde og snakke med kæresten. Så ja, nu må vi se, hvad resten af aftenen bringer. Men her var lige en opdatering, og nu er klokken 17:07. Så der er gået nogle timer siden sidst. Okay, venner, nu får I den lige fra den her side vinkel. Jeg ved ikke lige, hvor godt det I kan fornemme det. Men inde på min Instagram spørger jeg selvfølgelig også om både videoer og sådan lidt idéer. Men jeg vil også meget gerne høre fra jer, hvis det er, I vil se mine opbrugte produkter. For jeg vil også spare lidt produkter sammen, jeg har brugt op på sådan noget. Så det må I også meget gerne skrive til mig. Enten på min Instagram eller noget i beskrivelsen. Så ja. Min kæreste kommer hernede den 20. til 22. Og den 22. har mig og ham månedsdag. Der kan jeg ikke huske, men jeg tror, at det er den tredje, så vi har været sammen i 3 måneder. Og der tænker jeg også lige at filme lidt på den dag, sådan, når han kommer. Og det er den 20. januar, så der bliver i hvert fald også lidt kærestehygge for mig og ham. Og hvad han ikke ved, er, at jeg kommer til at filme lidt af dagen dernede, når han kommer ned. Og så selvfølgelig, hvad vi skal spise og sådan noget. Jeg tænker lidt at høre, hvem der er her den weekend og sådan noget. Og ellers så tænker jeg faktisk bare, at jeg bestiller noget sushi til os. Men nu må vi se, hvad dagen den bringer, når han kommer hernede, om vi er sultne og hvad vi skal have. Så ja, her var lige en hurtig opdatering for, hvad der kommer til at ske for kommende videoer. Kommer til at ske en kommende video snart. Jeg skulle lige nå at drikke, så det henter vi skulle lige. Jeg tænker, det bliver Pepsi Max til mig den her gang. Ellers så plejer jeg at være stor fan af solbær, saftevand. Vi har ikke mere. Så det må være røv og glæde mig til at se, når der kommer af vej i morgen. Om der kommer nogen. Jeg tænker, vi tager Pepsi Max'en. Og vi skal vist have madpandekager sammen med nogle pita brød. Der var ikke lige lavet madplan, så ja. Spændende at se. Nu sidder jeg på mit værelse igen, og har lige fået spist det så sidst. Var hvad jeg fik at spise, og jeg fik lige lagt noget nejlagt. Det blev ikke så pænt. Men ja, der sker egentlig ikke mere her til aften, andet end jeg skal igen have styr på mit skab, som jeg skal tit. Jeg har så meget tøj, der bare ruder og fylder. Så ja. Har lige sådan og set noget YouTube med nogen, der holder juleaften og sådan lidt af hvert julekalender og julegavehaul og sådan noget. Og kommer faktisk i tanke om, at jeg har glemt at vise jer to af mine julegaver. Men jeg tænker lige, det kommer i en anden video. Fordi jeg venter lige på, min kæreste kommer herned, så tænker jeg at filme det sammen med hans gaver. Så der kommer lige en julekalender gave part 2, hvis man kan kalde det det. Fik jeg lige hørt, man kunne kalde det, så. Så ja. Jeg håber, I har nyt at sende med i den her lidt forvirrende dag. Og så ses vi næste gang. I må have det monster godt. Og hvor gammel jeg er, så når det står nede i beskrivelsen. Så hej hej.